Rasmus, det her og den her konference handler om disruption. Mm. Ser du dig selv, eller hvordan ser du dig selv i forhold til, til det begreb? Jamen altså, man kan sige, det er noget med, at det overtager det gamle. Og altså, jeg er jo med til at overtage det normale tv, som folk de kender. Så altså, jeg synes, at jeg har en stor indflydelse på det her. Eller jeg har sammen med en masse andre YouTubers, fordi at vi ligesom, vi tager virkelig TV'ets serie. Altså, da jeg var inde på TV2 sidst, der fortalte de mig, at jeg har flere serier end en god TV2 Zulu-serie. Så det er sindssygt, og det er vildt fedt på en eller anden måde, at vi bare har kunne gøre det her, for det har jo bare været vores hobby. Ikke? Mm. Så det er fantastisk. Der er mange her, som er meget begejstret for dit oplæg. Og sådan. Hvad kan du sige til en erhvervsleder, som hverken har en digital strategi eller er på YouTube? Altså, hvad kan du sige til dem, som de kan tage med hjem og bruge sig med? Jamen, jeg kan jo prøve at fortælle dem, at de skal bruge de sociale medier, fordi det er virkelig der, folk de er. Alle folk er på de sociale medier. Og det er der mange, der ikke helt kan forstå, at de tænker bare, de kan bare købe en tv-reklame i stedet for. Men en tv-reklame fungerer ikke på en lige så god måde, som en YouTube-reklame for eksempel fungerer. Fordi på YouTube, der har YouTuber ligesom kontakt og et eller andet personligt forhold til seeren. Og så er der også noget med tillid i det og sådan noget. Og selvfølgelig, altså førhen, der har tv-reklamer altid virket godt, men det er bare en ny tid nu, og tiden skifter. Det er jo heller ikke alle brands, jeg arbejder med. Jeg har for eksempel sagt nej til en af verdens største mobilgiganter for ikke så lang tid siden. Fordi jeg simpelthen ikke følte for det produkt. Sidste spørgsmål der, og det har du sikkert fået rigtig mange gange, eller i hvert fald hørt nogen sige, altså, hvad skal du være, når du bliver voksen? Jamen altså, min drøm har altid været at være tv-vært, eller blive tv-vært. Men nu kan man sige, nu er jeg jo på en eller anden måde tv-vært, for jeg har lavet for eksempel forskellige ting for DR og TV2 og sådan noget. Men altså, en fremtidig tv-vært på en eller anden platform, vi ikke kender endnu. Det er også lidt provokerende spørgsmål selvfølgelig, men den der manglende forståelse fra såkaldt voksne for det, du laver, møder du den? Jeg møder rigtig tit, at voksne ligesom ikke rigtig forstår, hvad det er, jeg laver. Og det forstår jeg også godt, fordi det er et meget ungt medie, og det er meget nyt. Men altså, mine seere, de forstår det, og det er det vigtigste. Og jeg skal nok få de voksne overtalt på et eller andet tidspunkt.